Okay. Vi er foran tur på Philip. Hvis I kender ham, det kender jeg sikkert ikke, for han har ikke ret mange subscribes. Han hedder Philip hvad? Ja. Ja. Bare gå ind og dislike alle hans videoer. Lad være med at subscribe og abonnere ham, han er et frugtsvin. Vi har hørt hans. Han går i vores klasse, ikke også? Jeg er så sur, jeg smadrer ham. I kan selv prøve at skrive i kommentarer om vi går i klasse med. Jeg smadrer ham. Sygt face. Hvad hedder det? Vi hørte hans stutter og alt muligt, for den i røven nu, så desværre. Vi har en bøsse i klassen. Ja, lige der. nej, jeg gør det kun ikke. Hvad fanden så nederen? Gå væk. Okay, det er dit værelse, jeg lige gad. Gå. Ej. Ja. Vi havde ham simpelthen, han er en mega sol. Det var god. Er du stiv? Jeg fik det her store missile med mega trickshot. Jeg har en lille dealer. Nej, du må dræbe ham. Jeg er lige op her. Ja. Rasmus, hvad har du at sige om Philip? Jeg fucking snart en kraft, der lige fucking... Det var flere par gange, du bare smide helt. Godt, det var en sikker på. Ja, det har jeg altså ikke på mit værelse, vel, Rasmus? Nej, der har du ikke. Men jeg tror så, det går for mig. Det er fucket. Så kommer min far og siger, ja, det er dit drink. Hov. Hov det. Er vi... You like what you